Ved forundersøgelsen fortæller du lidt om, hvilke gener du har, og hvad du forventer af resultatet efter operationen. Derefter vil jeg tage fotos af dig med åbne og lukkede øjne, som jeg vil vise dig på storskærmen. Ud fra det vil jeg vise dig, hvad vi kan gøre for at hjælpe dig. Under forundersøgelsen vil jeg fortælle dig om hele proceduren, hvordan du forbereder dig og hvordan operationen forløber. Det jeg fortæller dig, vil du også få udleveret på skrift. Vi har lavet en udførlig og pædagogisk vejledning, hvor alt du skal vide er nedskrevet. Det er meget vigtigt for os, at du føler dig tryg og velinformeret. Du kan altid kontakte os på telefon 52 12 12 12, hvis du har supplerende spørgsmål. Vi glæder os til at høre fra dig.